Hej Lars, I har lige vundet en vigtig 3-2 sejr over Lyngby. Fortæl lidt om kampen. Men det er egentlig en kamp, der bliver ret spændende. Vi var forberedt godt, og vi havde lige haft en succesoplevelse mod Holte, som vi jo slog. Så vi følte os egentlig klar til kampen, men blev måske lidt rystet over, at Lyngby faktisk spillede efter vores vurdering en rigtig god kamp. Så det bølgede lidt for meget frem og tilbage. Okay. Nu siger du, at Lyngby spillede en god kamp, men hvad er hovedsagen til, at det blev så tæt? Jamen altså, man kan sige, vores eget spil bølger meget. De perioder, hvor vi spiller godt, der spiller vi faktisk rigtig, rigtig godt volley. Men vi går ned i for lang tid ad gangen. Måske undervurderede vi lidt efter vores sejr over Holte, hvor vi jo spiller en fantastisk kamp, og så tror jeg, måske mange af spillerne tænker, at nu skal den bare overstås den her mod Lyngby, men sådan er det altså ikke. Alle hold i ligaen er stærke, og et hold som Lyngby er faktisk rigtig stærke. I har 3 skader på holdet i øjeblikket. Hvordan påvirker det jer? Det påvirker os meget. Vi har Jessica, vores normale anfører, skade, som har en kæmpe stor betydning på banen. Og det gør, at der indimellem er nogle fejl, og vi ikke får hævet ordentligt op osv. Det er et problem. Og så er Line og Karina, det er jo to center, så heldigvis har vi der 4 center, men stadigvæk, det er et problem, når 2 på samme plads er skadet. Så det påvirker os en hel del. Okay, tak, og tillykke med sejren. Tak.